Hej hej, mit navn er Brian, du er lige landet på den danske brumbasse i min kanal, velkommen til. Dette er ikke de brumbaniske nyheder, og det er ikke det brumbanske køkken, og det jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad det her er, men jeg ved, jeg har lavet den på engelsk på et tidspunkt, og jeg vil egentlig også gerne lave den på dansk, fordi det er min far, der har givet mig den her opskrift, og jeg synes faktisk, de er super gode. Jeg kan godt lide dem. Man kan selvfølgelig ændre lidt på den, sådan alt efter, hvad man føler for, ikke? Men... vi skal bruge en skål. Vi skal bruge en kniv. En skarp en måske. Pas på fingrene, når vi kommer dertil. Vi skal bruge nogle løg. Og dertil så skal vi bruge et skærbræg. Spækbræg. Kald det, hvad du vil. Bræg. Så det kan ødelægge de bord. Vi skal bruge noget sennep. Vi skal bruge noget æg. Vi skal bruge noget fars. Og det skal gerne være grisehakket fars. Grisebasse fars. Ja, okay? Yeah, grisebasse fars. Vi skal bruge noget salt. Og vi skal bruge noget peber. Og det var faktisk kommet med. Vi skal bruge noget mælk. Og vi skal bruge noget havregryn. Det fortæller jeg lige undervejs. Man kan godt gøre det anderledes. Godt. Og så skal vi bruge snøfler. Nej, det skal vi ikke. Det må være til mig. Det glæder jeg mig lige til senere. Sådan der. Jeg vil gerne, hvis du ikke har gættet det nu, så er det frikadelle, jeg gerne vil lave. Shitboller, kødboller, kald det hvad du vil. Jeg aner ikke, hvor de kommer fra. Jeg ved bare, at her hjemme i DK, der kalder vi en frikadeller. Så hvis du sidder svensk eller norsk og sidder og følger med lige nu, så er det nok det, du kender som shitboller, måske. Muligheden forelægger. Men vi har havregryn, vi har mælk. Havregryn kan også byttes ud med mel. Det er alt efter, hvordan man har det inde i, ikke? Mælk, salt og peber, som sagt. Der plejer at gå to æg i. Og så plejer det altså for regel at blive snittet et enkelt løg, alt efter hvor stort det er. Jeg plejer gerne at tage to, fordi det giver lidt ekstra fylde. Der er trods alt kun 500 gram kø her. Jeg er en køspiser. Den her, det er sennep. Folk tænker, sennep i en frikadelle? Den giver bare lige en knivspids, bare lige en... Den giver lige et eller andet. Og så havregrynen, det er for at tage hveden og samtidig give den... sådan, så du ikke bare sidder og æder kød, og så lige pludselig... Dem her, havregrynen her, de gør lige, at det der... den går lige, og så får du med det maven, ikke? Så det er sådan set det, vi skal. Yes. Og det kommer til at foregå ude i køkkenet. Så ja. Man tager farsen. Hælder op i skålen. Så tager man nogle løg. Snitter dem. Alt efter, hvordan man har det med det. Man kan også putte dem i en blender. Man kan blende skidtet. Og så er det også nemmere, og så behøver man ikke stå og græde. Jeg kan godt personligt lide at snitte dem i skiver, og så lige give dem sådan en fornuftig størrelse. Nogen vil sige, at de er for store, men jeg kan godt lide dem sådan. Så skal vi have to æg i. De skal gerne slavnes ud, og der skal helst ikke komme skaller med. Så skal vi have noget salt og noget peber i. Og så skal vi have noget mælk i, og så skal vi lige have det her rørt rundt. Når det her så er rørt rundt, så tilføjer man simpelthen havregryn efter på slum. Sådan så, at der ikke... At det begynder at hænge sammen. At den ikke er så klæ, og den ikke er så... det hedder klæbrig. Den er ikke så klæbrig. Den skal være... Den har sådan en speciel... Man kan mærke det. Det ved jeg ikke, om man kan, men sådan husker jeg det i hvert fald. Og det vil være nogen tid siden, jeg har lavet det. Men det er faktisk grundprincippet i det. Så skal det over på panden og svitses og steges, og det bliver bare så godt og lækkert. Og så har du simpelthen frikadeller. Så lige på hver sin side. Det bliver bare godt. Jamen, jeg kan se det på dig. Du synes også, det ser godt ud. Eller... Det var simpelthen alt for mig for i dag. Jeg synes bare, jeg vil dele den med jer, fordi den... Altså, jeg kan godt lide smagen, jeg kan godt lide dem. Jeg synes, de har noget... De har noget... Kapav, noget brun og bag, noget... Jeg kan godt lide frikadeller. Det er bare alt for sjældent, jeg får dem. Og når jeg så endelig laver dem, så tænker jeg, hey, hvem vil være bedre end at dele den med? End jer! Ja, det er præcis. Også min tanke.
Lad være med det, Brian. Men det gjorde jeg altså. Jeg beklager mange gange, hvis du tænker, jeg ved, hvordan man laver frikadeller. Og det er okay. Vi har forskellige måder, alt efter hvor du kommer fra i landet, og så videre. Så altså, jeg går ikke ud fra, at min måde er den rigtige måde at gøre det på. Jeg siger heller ikke, at det er den forkerte måde at gøre det på, men det var en mulighed til dig. Du kan tage den, du kan gribe den, du kan lade den være. Du gør lige, hvad du lyst til. Men nu ved du i hvert fald, hvis du ikke vidste, til dig, der ikke vidste, der var en måde at få lavet frikadeller på. Nogen bruger mel. Jeg synes bare, det er muligheden for, at det klumper over et hjørne eller sådan et eller andet, og du ikke lige får det røget ordentligt ud. Der er havregryn, det er lidt bedre arbejde med, synes jeg personligt. Som jeg forsøgte at sige lige før, jeg tror, jeg har forsøgt at takke af en gang nu, så prøver vi lige igen. Mit navn er Brian. Tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Det er lidt vakkelvogne bord her. Det skal vi passe på. Med at hænge os indover. Det er fredag aften, og naboen holder fest. Berito! Det er nok kun mig, der kan dem. Bob. Skal det bob? Hej hej, mit navn er Brian. Du lander på den danske brumbasse. Velkommen til... Ja... Yeah. Det er ikke tv-køkken, og det er ikke de brumbanske køkken, og det er ikke brumbanske nyheder. Jeg ved faktisk ikke, hvad det her er. Jeg har bare lavet den på engelsk på et tidspunkt. Og jeg mindes det, min far, der har givet mig den her opskrift. Den sidder så godt fast, at jeg faktisk kan den på slum og på hovedet og på... Det minder mig forresten om, at jeg mangler noget. Jeg tryller lige. Men så slip dog.